Velkommen til en lidt usædvanlig kælderkøbing-video. I kælderkøbing der har der været en vandskade. Det har betydet, at banen den er midlertidigt pakket ned. Her kan I se rummet, hvor banen jo normalt står. Jeg kan se banen, den er jo dækket over med presenninger. Og den er jo også sat på hjul, så den kan køres rundt. Det går fremad med renovering af rummet. Maleren han er i krig med at male væggen. Så forhåbentlig så kommer vi snart til at kunne køre med banen igen her. Lad os prøve at gå ind i rummet ved siden af. Der har tålevaseren fået plads i vaskerummet. Det er ikke så populært hos husets frue, men det går. Og her kan vi se, at der er et modul, det er Bjergkøbing, der er vendt på hovedet. Og vi kan se, at der er faktisk blevet ryddet op i alle ledningerne. De er sat snorlige, så man kan finde ud af, hvad der foregår. Så lad os prøve at bevæge os op af kælderkøbing. Så kommer vi ind i arbejdsværelset. Her har vi modulet med elværkstedet, der er ved at blive for renoveret ledninger. Og her har vi Frida, den to følgesvend. Den hjælper mig i alt, hvad jeg går og laver. Jeg bruger anledningen, hvor vi har vanskeligheder til at få ordnet på alle ledningsføringerne under de forskellige moduler. Og på elværkstedsmodulet her kan vi se, at der er blevet ryddet op i ledningerne. Ledningerne kommer ind her. Der kommer digital skinnestrøm, der kommer fra boosteren, og der kommer til lys. Så er der udtaget til diverse dinkenoter. Et Arduino, blafferne flag, der styrer her. Der har vi nogle parklamper, som kører på sin egen DC-adresse. Sporskifter og et termometer, endnu et Arduino-projekt, hvor man kan se fugt og temperatur i kælderkøbing. Sporskifter, og der har vi signalbokse. Og så er der jo en masse tilbagemeldinger her på det her modul. Der er faktisk alt i alt 40 tilbagemeldingspunkter, mener jeg. Og vi har lys i vores master. Så kommer vi hen til fordeling af strømforskyningen til skinnestrøm, boosteren og lyset bliver fordelt her med nogle vakuumklemmer ud. Og igen ser vi masterlyset. Og her kommer vi så ind under remissen. Har vi servoen til portene. Og vi har lys på remisserne over de tre spor med hver sin adresse. Og der har vi udtaget til programmeringsbordet, der ligger inde i værkstedet ved siden af. Heroppe der har vi tilbagemeldingsboksene. Jeg kan se, at på det her lille anlæg, der bliver brugt tre tilbagemeldingsbokser. Så der er til hver spor er der tre tilbagemeldinger. Der er 10 spor, det er 30, og så er der et hav af tilbagemeldinger også til at styre skydebroen. I skydebroen, der har vi dekoderen til skydebroen til styring i den her. Ja, og lige nu der er jeg faktisk ved at teste, at systemet virker, så jeg tester, at alle forbindelser virker. Til lyset, der er ikke nogen særlig store transformer, der sætter bare et lille batteri på. Lad os prøve at vente den om, og så se, om det virker. Ja, Frida, skal vi se, om det fungerer? Nu har vi fået vendt banen om, og jeg har koblet WinDigiBet på, så vi kan prøve de forskellige funktioner derfra. Så lad os tænde lyset inde i remisen. Det fungerer fint. Her har vi min nye MX'er fra Helian. Lad os se, om der kan komme liv i den. Vi prøver.
Vi leder til, hvad det virker fandme også. Nå, vi skal også lige se, om skydebroen virker, så lad os prøve at hente et lokomotiv inden fra missen. Vi henter et fra spor 4. Åbner døren. Den fungerer. Så lad os prøve at finde et lokomotiv. Der har vi et stykke der. Vi prøver at starte der. Nu stop. Nu er der på at få skydebroen over og hente toget. Den kører til synlædende også fint. Ja, så lad os prøve at køre ombord. Ja, tak og stop. Og kører så ud på spor 3. Ja, perfekt. Video, så har maleren Søren fået sat væv op hernede i kælderen. Det er jo blevet fantastisk fint. Nu skal det bare males et par gange. Og så kan kælderkøbing snart komme op og køre igen. Forhåbentlig. Der er klinker nu på gulvet og klinker op ad væggen, så nu kan vandet bare komme ind. Hej hej, og tak for denne gang.